lidt op ad Falkevej, ned fra Nord- og Fasanvej, lige bag den gule jettank, bag et plankeværk, ligger det gule hjemløse hus. Og her møder jeg Chopper. Grunden til, at jeg hedder Chopper, det er jo selvfølgelig, fordi jeg kommer fra Ungarn. Og kommer her til, så måtte jeg have et år et barn fra gaden af Ungarn. Og så fortsætter jeg her, for det her, der bestemmer børnene. Det passede mig. Det var rigtig dumt. Sådan lidt. Jamen, vi sidder på en lille vej, der hedder Falkevej, ved siden af en benzintank. Huset har været 13 år, 14 år. Jeg vil beskrive det som et hus, der i 80 år har trængt til en kærlig hånd. Ikke noget med det, så er en gul, den er afskærket, den er grim. Vi har tonsvis af roller nede under. Men det er også her, du kan komme til en frisør. Det er her, du kan få læbehjælp. Det er her, du kan som gadehjemløs komme ind og få 5 minutter spredt. Og der er ikke nogen, der spørger om, hvor meget du vejer. Men i stedet for, så går vi hen, og så prikker vi, og så siger vi, du er Frank, mand. Hvornår fanden har du sidst været bad? Ikke for noget. Men ved du hvad, vi har lige fået en helt ny sending tøj, mand. Kom ind og kig, mand. Så skal du bare se. Og så har vi skruet ham rent ind i en time, ikke? Og han er glad. Ikke? Han er ikke blevet tvunget til noget. Han føler, at han selv har gjort det. Goddag, goddag. Hej. Vi går ned for hjemløsehuset og til højre ned ad Nord- og Fasanvej. Ned til trekanten, som det hedder. Det er en lille græsplæne, der ligger op ad højbanen og ud til Nord- og Fasanvej. Men nu står vi så et af de steder, der har været et af vores små oaser. Fordi vi havde en hård hverdag, og politiet kom og jagtede folk lige ude foran huset. Beboerne ville have os væk. Og så sagde jeg, jamen, hvis I giver os et lille sted, så skal I bare se, så kan vi trylle. Det er ned under højbanen, som det hedder. Der har DSB haft deres ting. Og den har ikke været mudret til i gamle dage. Så der kunne du komme en under der, og så havde beboerne stillet en tønde med brænde til mig. Nogle gange købte de sgu en pizza til mig. Fordi de gav mig ret i hov. Latterlig 30 kvadratmeter, hvor folk har hele og kan ryge deres joint, og kan drikke deres 2 guldbajer, komme over og få deres mad, og så gå ud og sælge deres aviser. Betyder, at det ikke er aggressivt, at det ikke føler sig jagtet, at de kan stresse ned, og så går det sgu heller ikke at true mod Danmark, fordi så kan du godt finde ud af at opføre dig ordentligt, fordi vi er hele tiden som hjemløse afhængige af, hvad du løber ind i. Det var jo en losseplads hver tid, ikke? Altså med brugte biler, campingvogner. Det er også der er kongresplan på det hele. Kommunen, der betalte. Det var også. Før i tiden, der havde jeg en kammerat, der boede her i en campingvogn. Han var grønlænder, og han var aggressiv. Han drak 3 flasker vodka om dagen. Det er ikke noget, jeg er stolt af. Det var han sgu heller ikke. Men misbrugt grønlænderen. Kom til Danmark og være fremmed. Jeg kender lidt til det jo. Specielt med mit navn. Så det var sådan, altså det var en stor dump, ikke? Så lavede vi det i stand, og så tog de det fra os, fordi nu skulle det have udbygget, ikke? Nu er det bare et ødelagt dump, hvor de til at starte med, så sagde det, at grunden til, at de tog det fra os, og jeg sagde, at I er hjernedøde. De vil bygge legepladsen på den mest befærdede vej efterhånden i København, og den mest giftige grund. Så skal ungerne sæbe med ned og røre mulden, ikke? Jamen, det er vanvittigt, ikke? Men der er jo ikke bygget noget på grund endnu, men I hjemløse kommer ikke her mere. Hvorfor? Så prøvede det at lukke, hvad Hass sagde jo ude på Christiania. Det var temmelig usmart. Og igen uofficielt, så er både politikere og lortepanser, som har arbejdet med det her problem gennem rigtig mange år, som giver mig ret. Men ikke officielt, vel? Det er rigtig trættende. Skabsidiot. Ja? Fordi der sker så det, at så åbner der en masse hashklubber i København. Hvad politikerne de vedtager, det rammer ud på gaden. Rødderne kom ind fredag eftermiddag. Åh, Chopper, der er lige kommet en skidegod hashklub. Og så siger jeg så, og hvad sælger de så? Ja, jeg kunne købe kub. Til en anden 100, mand. Det var skide godt, mand. Jeg vil ved at ryge gennem taget, mand. Og de sælger dog til 400 kun. Og de sælger. Og jeg skylder. Det var derfor, de kom for at tilspørge. Det var fordi, det var... For at de skyldte, ikke? Og det var sgu ikke hasen, mand. Så fik politiet rimelig styr på det. Det betød så, at de røg på gaden. Så det vil sige, at de har stået op ved stationen, hvor det ikke kan stå mere. Og det er derfor, at jeg normalt ikke stopper her. Fordi de er lige nede i baggrunden her, du. Ja. Og de skal have muden for nu. De har ikke deres hasklubber mere, men de skal stadigvæk sælge til de tunge drenge. Så de står rundt omkring på stationer og parker og sælger hash. Officielt. Ja. Ved du hvad, jeg ved fra det hjemløse, hvad de sælger. Jeg ved også, hvor unge mennesker jeg møder. Jeg kan godt se, om folk de er på hash, eller så er nogle pupiner. Ja. Så du siger, så nu kommer der ikke hjemløse her mere? Nej.
de får sgu test. De skal da bare komme væk. De lufter deres hunde her. Nogle af dem bor her. Nej, og det kan bestemt ikke lide os. Der er ikke mange, der kan lide hjemløs. Heller ikke hjemløs selv, sjovt nok.